Indrøm det bare. Du har jo altid drømt om at eje en rigtig helikopter. En rigtig drengedrøm. Her er en enestående chance. Den ægte vare. En veteran fra det spanske luftvåben. Okay, et håndværkertilbud. Du skal være lidt fiks på fingrene. Nogle stumper skal udskiftes, men dem finder du sikkert hurtigt på internettet. En spand maling i din yndlingsfarve, og så er du klar til at gå i luften. Men skynd dig. Det er en af de aller sidste, der er tilbage. Prisen snakker vi om. Men det er nu. Husk lige Grensaxen.